Kom så. Ja, ja. Kom så. Medina har et guldæg i sin slokke. Det er mandag morgen. Medina, hun har lige fået løn. Så jeg siger bare, at alt må blive sin sidste bøn. Min kone har penge på lommen. Så jeg står der og tænker, hvad skal jeg mon købe i dag? Kan jeg mon nogen længere? Konen tager afsted hver weekend, så jeg har fri. Det er det, jeg kan lide. Jeg ringer til venner, måske en, måske to, måske tre, måske fire, måske ti. Og ringer til nogle hoodies. Hvad så der? I lus på trøjen. Og de kommer, for de vil gerne i mit boblebad. Medina har betalt, så jeg er glad. Og hver eneste aften, hvor hun er på job, åbner jeg et havfuld flasker og skruer volumen op. Medina, jeg bliver så glad, det er lige før jeg kan grine. Ja, jeg sidder bare hjemme og fyrer rime. Konen tjener pengeren, jeg sidder op til klokken, den er længere. Og laver omkvædet af fingeren. Der svinger on og swagger on. Jeg tror sgu at jeg lægger mig ned og slapper af med sabberen. Jeg kigger på kanaler, vi har alle sammen. Fordi jeg alle sammen betalt af madame Medina. Medina, hun tjener alle de penge hun kan. Så jeg kan være Danmarks mest heldige, independent, mest moderne mand. Moderne mand. Fordi Medina, hun gør det muligt, så jeg kan købe alt hvad jeg vil med det Visa dankort. Ja, jeg bliver ved, og det kan ikke gå i sort. For fruen, hun har tjent alle pengeren. Ja, så jeg bliver ved med ørehænger. Skat, ja, ja. Vil du være god, Medina? Ja, ja. Åh, skat, ja, ja. Medina. Skat, ja, ja. Vil du være god, Medina? Ja, ja. Åh, vil du være god, Medina? Hvem er det så lige, jeg kan høre på trapperen? Det er Medina, hun kommer hjem og lakker fuldstændig ud. Siger hun har haft en travl weekend, der vil bare have ro. Jeg siger, ved du hvad, Medina? Jeg har også haft en hård weekend. Jeg trænger også til noget ro. Så skal vi ikke bare se en DVD og bestille noget sushi? Hushjælpen, hun er lige gået. Hun er lige ved at gøre rent. Men der var ikke så meget at gøre rent, så det har været en stille og rolig weekend. Kom. Jeg håber, du havde en god beach party over i Skive. Skal vi ikke bare tænde filmen? Jeg vil gerne have lidt ro, inden du skal til yoga.